Hej, mit navn er Dennis Ølling. Jeg er 29 år gammel og sidder som indehaver af Estate Rødovre. Vi har i de sidste 2 år haft en fantastisk udvikling af butikken, og en af årsagerne til succesen, det er blandt andet, at vi altid ønsker at være i udvikling og være innovative i vores arbejde og tilbyde de bedste værktøjer til os selv, men også til vores kunder. Det seneste redskab, vi har fået i hænderne, det er et online køberkartotek, som hedder Status, som er en side, hvor man kan gå ind og skrive sig op som boligsøgende. Det er ganske gratis, og det er derfor et sted, der samler rigtig mange kunder. Vi bruger det til, både til de boliger, vi har online, men også lige så snart vi får en bolig til salg, så går vi ind og matcher boligens kriterier med det, som folk søger på nettet. Og dermed kan vi langt hurtigere finde den rigtige bolig til den rigtige kunde.